den lort af. Det der, det spiser jeg ikke. Spis jellybean med smag af bræk. Hej, mit navn er Sille, og jeg spiller LA i klassen. Og jeg hedder Maximilian, og jeg spiller William i klassen. Lige om lidt, der skal vi til at lave en quiz om prutter. Og det er fordi, vi er med i et nyt afsnit af klassen, som hedder Pruttens Ejemand. Ved du meget om prutter? Er der meget viden om prutter? Det ved jeg ikke. Det ved jeg heller ikke. Vi skal ikke bare komme i gang? Jo. Så det, der sker nu, er, at vi skal læse nogle spørgsmål op, og så skal vi se, om det er sandt eller om det er falsk. Ja, og så er der bare lige det, at hvis man svarer forkert, så skal man have en eller anden straf, som vi ikke vil være endnu. Første spørgsmål er, et menneske prutter i gennemsnit 20 gange om dagen. Er det sandt eller falsk? Hvad har du sagt? Jeg tror, det er sandt. Tror du? Hvorfor? Fordi jeg husker altid, at jeg har fået det vide, da jeg var lille. Lad os finde af, hvem der havde ret. Ej. Yes. Lugt til prutten i glasset. Er der en prut i det her? Stik. Åh, hvor er det klamt. Åh, hvor er det klamt. Ikke over mod mig. Okay, men altså, så har jeg jo ret. Et menneske prutter ikke 20 gange om dagen. Nej. Lad os gå videre til næste spørgsmål. Det kan være farligt at holde sin prutter inde. Har du sådan en idé om, hvad du gerne vil sige? Det ved jeg sgu ikke. Du ved det ikke? Jeg ved det godt, tror jeg. Okay, men lad os se, om vi har ret. Nej. Spis en jellybean med smag af stinkdyr. Okay, så det vil altså sige, at det er ikke farligt, at man lige siger en. Næste spørgsmål er, lugter pigers prutter værre end drenges? Okay. Jeg siger falsk. Jeg siger også falsk. Er det ikke også, altså du ved bare ens madvaner, der ligesom gør, om det lugter? Okay, men lad os se, hvad der gemmer sig under. Nej, det skal. Det der, det spiser jeg ikke. Det der, det spiser jeg ikke. Hvad er det? Det er en lort. Spis en lort. Ej, det kan jeg ikke. Det kan jeg ikke. Er I seriøst lige nu? Det ser bare klamt ud, men det spiser jeg ikke. Nice. Okay, så pigers prutter, de lugter faktisk værre end drengens. Okay, så det næste spørgsmål, det er, prutter lugter dårligere under bruseren. Okay. Jeg tror ikke, lugten ændrer sig, men du ved sådan, dag-dam. Måske når det rammer vand, eller sådan noget. Dag-dam. Men lad os løfte løvet og se, hvad der gemmer sig. Fuck, hvor klar. Nej. Det er en blæ. Snift til en blæ med lort. Ej, det er ikke rigtig lort, er det? Det håber jeg fandme ikke. Prøv lige at lukke den igen. Vil du det mod? Gør jeg? Nej. Du smager. Ow. Det kan jo ikke passe, at prutter lugter dårligere i bruseren. Lad os gå videre til næste spørgsmål. Og spørgsmålet er, dreng prutter mere end piger. Er det sådan noget falsk? Skal vi prøve? Ja. Nej! Yes! Nej. Spis jellybean med rådne æg. Godt, det ikke er mig, mand. Jeg kommer over til at knække mig sådan helt seriøst. Ej, jeg kan godt lukke til den. Har du en mund? Ja. Jeg tænker bare, at vi går videre til det sidste og afgørende spørgsmål. Med hvor mange kilometer i timen kommer en prut gennemsnitlig ud? Jeg tænker 50. 50? Ja, for det er jo sådan, den går hurtigt igennem systemet og sådan noget der. Okay, jeg tænker sådan 10. Okay, så nu skal jeg åbne kassen. Og hvis jeg vinder den her, så har jeg vundet det hele, og det er sammen med dig. Så lad os prøve at se. Yes! Yes. Det rigtige svar, det er 11 km i timen. Nej, det er ikke. Det er det ikke. Det giver ingen mening. Spis jellybean med smag af bræk. Hvor er jeg glad lige nu. Ej, hvor er det klamt. Åh, du er den værste. Jeg falder derud. Så det vil jo egentlig sige, at det er mig, der er vinderen af den her store prutte-quiz. Du er mest som prutter. Simpelthen. Tillykke med sejren. Tak. Hvis du har lyst til at se hele afsnittet med mig og Maximilian, hvor en af os prutter, så skal du bare klikke lige herop for at se det på DR TV. Nej, ikke lorten. Jeg kan have lort til det. Ikke i hovedet.